Velkommen til afsnit 5 af Danmark mod nye mål. Vi har udtaget vores trup. Det gjorde jeg, glemte helt, at jeg skulle filme det, så den er udtaget. Men i hvert fald sker store ændringer. Prøv noget lidt nyt. Spurgt lige Jondal til råds. Hvad gør vi? Hvad gør vi lige her, kammerat? Så efter en god samtale med ham, så har vi udtaget denne trup. Jesper Hansen, Nyssel og Kasper Sprenger. Vi tager Joachim Andersen med. Ny i landsholdssammenhæng. Peter Andersen, Bøjelsen, Andreas Christensen, Risa Domisi, Sjørensen og Victor Nielsen, som også er ny. Spiller i, Schalke, hvor han får fast spilletid endnu. Spændende talent. Jens Stryg Larsen kommer også med den her gang. Så er vi Delaney Eriksen er tilbage igen. Ikke spiller så meget for Tottenham, men han er vigtig, han skal spille. Falk, Fischer, Pierre Amin. Mike Jensen har også valgt til med. Brug for noget rutine nu. Pionis Sisto, Robert Skov og Daniel Vaz. Og så helt front, Andreas Cornelius, Kasper Donnerberg og Josef Poulsen. Så vi har lidt bedre angrebsskift. Nu er også en del, der har været skadet. Jeg har valgt at udlade nogle af spillerne fra midterforsvaret. Det er også valgt at udlade den her gang. Jeg ved ikke, det er så vanvittigt godt. Så Vestergaard er ude. Kjær er skadet. Så vi har lidt at kæmpe med. Men i hvert fald truppen er udtaget. Og vender tilbage lige lidt med kampen godt. Så er vi klar til landskampen mod Irland. Forhåbentlig ikke for sidste landskamp. Den skal vindes, hvis vi skal overleve i Nations League. Lad os se på truppen i udtaget. Vi er favoritter heldigvis. Schmeichel på mål. Vaz på højre kant. Eller på højre baggrundskøn. Andreas Christensen og Sanka i midten. Bøjelsen som venstre kant. Venstre bak, sorry igen. Delaney og Pierre Mille Højbjerg på midtbanen. Rasmus Falk på højre. Christian Eriksen er kommet tilbage. Spiller som en offensiv. Pion sidste på venstre kant, og Jesus Poulsen helt op foran. Skal vi se dødbold? Skal vi... Eriksen til at tage frispark. Sådan der. Og så skal vi køre med indkast. Ja. Vi prøver. Se om det lykkes for os nu. Så. På hjemmebaneparken. Den skal vindes. Vi har brug for, altså, se om min taktiske ændring har hjulpet. Smeichel redder. Der er offside. Nej, målspark, undskyld. Så er det Vaz. Falk. Det er Vaz. Så er vi midten. Der er ikke nogen. Eriksen. Samler op. Bøjelsen. Højbjerg. Det er det ene. Skyder. Vaz. Sætter helt op i krogen. Hvor er det vigtigt, mand. Puh, her. Jesus Poulsen er der væk. Sidst du. Og spille videre, spille videre. Eriksen. Der skal skydes. 2-0, mand. Det er 11. Det har hjulpet. Jeg ved faktisk ikke, hvordan den ligger i tabellen. Jeg kan ikke se den. Nå, det finder jeg ud bagefter, om jeg rykker ned eller bliver oppe. Men i hvert fald, der er noget, der er hjulpet her. Jeg tror, det godt, fik Eriksen med tilbage. Ham har vi savnet. Så vi ser, at forsvaret skider virkelig den gang. Kom så.
Sidst du? Bøjnesen? Så er det bare fremmanden. Eriksen, Delaney, Falk. Op til... Jeg tror ikke, hvem det var. Bøjnesen. Højbjerg, sidst du? Så er det fremmanden, der ringer. Delaney, fremmanden, Falk. Spiller ud til Bøjnesen, ind over midten, og der Falk. Hvor er det vigtigt, man. Hvor er det sindssygt. Jeg tror faktisk, vi kan redde os nu. Det er fedt. Vi redder. Jeg tror, vi redder os i Nations League. Hvor gerne vil jeg få det her Nations League, halløj. Det er vel meget vigtigt for os. Men det betyder også, at der er pres på os i kvælden til EM. Så Bøjles blev taklet hårdt derude. Bøjlesen vil han lidt længere frem. Højbjerg, sidst du? Det er enig. Sidst du igen? Tæt på. Tæt på. Den eneste spiller faktisk skidt lige nu, det er Josef Poulsen. Og også mig selvfølgelig altid. Ham har vi jo altid. Så, Bøjelsen. Højbjerg. Sidst du? Delaney. Hammer den ind. Hvor er det vigtigt, mand. Bøjelsen. Sanka. Offside. Jeg skifter... Poulsen og sætter Dolberg ind. Dolberg får chancen. Eriksen. Og får frispark. Skal se... Dolberg, han skal være... komplet angriber. Det er det, han er bedst til. Kom så. Eriksen med frisparket. Vi er langt forbi. Godt. Bøjlesen er svært og træt. Har vi nogen skift ud med? Vi kan sætte dem easy. Og så synes jeg, vi skal prøve at sætte... Rasmus Falk er også træt. Så er Robert Skov ind i stedet for. Irland er angreb. Ligger ind over Kelly. Kom ned og takker. Hold op. Smeichel. Smeichel spiller bare ikke godt for os. Det gør han bare ikke. Sidst du. Delaney. Robert Skov. Eriksen. Kan det være? Der er straf. Ja. Fejl af takten. Eller noget. Hvem har vi til at tage straf? Det kan jeg huske. Robert Skov. Okay. Uff. Ja, okay, vi er også godt foran, så det er jo fair nok, han tager den selv. Kom så, lige det sidste her. Et helt andet dansk hold. Der var nogle kommentatorer, der er meget glade et sted. Og nogle eksperter, der havde dømt mig ud. Sidst du? Eriksen. 6-2. Det er dejligt. Eder man godt, men... vinder sejlen nu. Så skulle vi have overlevet os i Nations League. Håber jeg. Når vi har fået indhentet noget af det tabte. Så det er det målscore, eller hvad det er, der lige afgør den. Det er det ikke, nej. Vi er sikret. Og det er på målscoren, vi er sikret.
Indbyrdes opgør. Bedre nu Wales indbyrdes. Eriksen spiller formidabelt godt. To mål. Det er godt, fik ham mere. Det satte en skub i det her landshold. Det må man bare sige. Godt. Vores næste kamp, det er Rumænien, står der. Jeg tror, vi kan få noget EM-kval inden da. Der kommer også noget lodtrækning, så det er på et tidspunkt. Kvalifikation til Europamesterskabet. Omkring en gang i december, det blev trukket. Jeg ved ikke, om det er rigtigt. De grupper, som der er så i virkeligheden, altså hvor vi er med Schweiz og Gibraltar og alt det der, det må vi lige se på. Hvis det ikke er, så kommer det med i et nyt afsnit, og hvis det er bare det samme, så springer det over, og så går vi direkte til en første kamp i EM-kvalifikationen, når vi når dertil. Det var Nations League, der overstår nu. Nu går vi snart i gang med EM-kvalifikation. Forhåbentlig et nyt år med lidt bedre resultater. Så tak fordi I fulgte med. Ja, kære det godt. Hej hej.